alle sammen, og velkommen til den her video. Nu er jeg på vej til frisøren, og ja, så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Tænkte jeg lige, at jeg skulle prøve at sætte mit kamera her. Bare lige sætte med kameraet der, mens jeg kørte bil, fordi så kunne jeg jo snakke lidt til mens om, hvad jeg sådan har gået og tænkt på. Det kan godt være en gang, at I ikke kan se mig for rettet, men sådan er det. I kan jo høre mig i hvert fald. Lige nu er jeg på vej til Roskilde. Jeg skal til frisør i dag, og jeg skal lave lyse striber. Jeg prøver at få lavet mit hår lidt lysere, så man ikke så godt kan se udgroningerne, hvis du ved, når man får nogle grå hår, så er det meget rart, at håret bliver gjort lidt lysere i forhold til, at jeg har meget mørkt hår, så ser man udgroninger af det grå hår mere. Så vi prøver langsomt at gøre mit hår lidt lysere med lidt lyse striber. Så det bliver lidt spændende i dag. Jeg får lavet lidt hver gang, så bliver overgangen ikke så drastisk på en eller anden måde. Men ja, det er tidligere om morgenen. Jeg er ikke vant til at komme så tidligt op. Klokken er... Ej, nu er den 8:30, ikke? Men jeg har været lidt tidligt op. For lige at gøre mig klar til at skulle til frisør. Det var faktisk det er Thomas, der har været tidligt op og kørt børn i skole. Og så cykler de jo selv hjem. Så det var dejligt. Men tilbage til, hvad mine tanker sådan har været her på det sidste. Og efter alt det i går, og lidt snak med min mors faste, som har været med til at inspirere Lise Nørregård til at finde karakteren til Agnes i Matador. Så har jeg jo tænkt meget over det. Jeg ved ikke, om jeg har set videoen. Jeg lavede en video i går, hvor det hed, min mors faste har været inspirationen til Agnes i tv-serien Matador. Og det er rigtigt. Og det har jeg gået og tænkt meget over, og da Lise Nørregård døde her 1. januar 2023, der kom Thomas ikke lige ind og sagde det, opdagede det selv i nyhederne. Og han sagde også, at jeg vidste godt, du blev lidt ked af det, når du hørte det, fordi jeg havde jo et eller andet sted. Jeg havde jo et eller andet sted håbet, jeg kunne nå at møde Lise, inden hun døde. Jeg ved godt. Jeg kendte jo ikke Lise Nørregård, men jeg havde håbet på en eller anden måde, at jeg kunne nå at skrive til hende, eller... Ja. Jeg kunne nå at møde hende. Det ville virkelig være en drøm at møde Lise Nørregård, også fordi hun var sådan en stor inspiration og fortaler for kvinder, ikke? Hun var kvinde med stort K, og det har jeg vældig meget respekt for. Alt det, hun har opnået i sit liv, altså. Det var helt vildt. Men så jeg var ked af det lige, da jeg hørte, at hun var død. Fordi så røg min chance også ligesom med at nå at møde Lise. Og, nå at møde Lise og nå at høre måske nogle historier om min familie. Der er ingen tvivl om, at hun kender noget til min oldefar, og hun kender... Jeg var jo veninde med min mors faster, de sad jo og drak kaffe om bag i min mors fasters butik. Hun var jo ligesom Agnes i Matador, hvor hun stoppede strømper og syede tøj og sådan noget for folk. Og havde sin egen lille, jeg ved ikke hvad sådan noget hedder, skrædderbutik i Roskilde. Ja, så der er ingen tvivl om, at Lise har jo vidst en hel del om min familie og mine forfædre og mit ophav. Og ja, så jeg følte et eller andet sted, og det var lidt... Jeg følte faktisk lidt en sorg, da Lise døde. Som jeg aldrig har kendt hende, så følte jeg alligevel, at vi havde en forbindelse på en eller anden måde. Vi var forbundet på en eller anden måde, fordi hun kendte min mors faster. Og jeg havde egentlig tænkt på det, inden hun døde, at jeg skulle måske skrive til hende, eller... Ja, måske
se hende på en eller anden måde. Men jeg vidste jo også, at hun var jo en gammel dame. Hun blev 105. Og hun har nok heller ikke orket bare at se fremmede mennesker mere. Så blev der lige rødt lys. Så. Men det havde jeg også sådan tæt håbet på. Men sådan skulle det desværre ikke gå. Men jeg har følt sådan en slags sorg, siden Lise faktisk døde. Ja. Selvom jeg som sagt ikke kendte Lise. Men var inspireret af hende. Som så mange andre folk. I skal altså ikke tage noget. Jeg har nogle dåser i bunden af bilen. Det rasler. Det er simpelthen så irriterende. Det skal jeg rydde op i den her bil. Men ja. Det er lidt mærkeligt egentlig at føle en slags sorg for nogen, man aldrig har kendt. Men jeg blev ked af det den dag 1. januar, jeg fandt ud af hun død. Og jeg har løbende tænkt meget på hende. Jeg har løbende tænkt meget på min forfædre, min historie og min familie. Jeg synes, det er vildt interessant. Altså det der med at undersøge ens forfædres historie. Og der er noget spændende ved det, synes jeg. Det er der altså helt sikkert. Så jeg overvejer faktisk lidt i dag at gå hen og finde den butik i Hersegade i Roskilde, hvor min mors faste havde butik, og det var Hersegade 1B i Roskilde. Og der overvejer jeg faktisk efter frisøren at gå hen og se, jeg måske gå ind og opsøge butikken. Jeg googlede det lidt i går på Google Maps, der kunne man faktisk se, at der stadigvæk stod Lili. Og sådan et skilt, altså som om min mors fasters navn ligesom stadigvæk ikke var glemt. Altså det var som om der var sådan et skilt ude foran stadigvæk, som minden om min mors faster Lille. Altså hende der har været inspirationen til Lise Nørgaards Agnes i Matador. Det er lidt vildt, synes jeg. Jeg er rørt over, at Agnes har sådan en fantastisk karakter. Hun har et drive som kvinde, og især i den tid også under krigen og sådan noget, ikke? Og jeg synes bare, det er sgu dejligt at høre noget godt om min familie og det ophav, jeg kommer fra. Også fordi min mor har ikke talt så meget om sin familie. Hun synes, hun kom for fat i kår og har egentlig ikke vil snakke så meget om sin barndom i virkeligheden. Det er ikke særlig meget, hun har snakket om det. Så derfor så gjorde det mig rigtig glad, da hun så stolt talt det med hendes mors faster, og er der også er nogle rigtig gode eksempler i familien med rigtig gode ting, og ja, og hendes mors faster kom jo også fra de samme fattige kår som min mor, men endte jo med at købe et hus på Frederiksborgvejen, det fineste sted i Roskilde, så man må jo sige, hun blev rig til sidst, og Agnes blev også ret velhavende med til Dora. Så, men jeg overvejer som sagt at gå ned her i gade 1B, hvor hun havde sin butik. Også fordi det var sjovt at se på Google Maps, der stadigvæk var lavet sådan et skilt. Jeg tror, det hed Lili et eller andet, og så nok den dame, der ejer butikken i dag. For der var stadigvæk butik, der kunne jeg se. Det var meget sjovt. Måske gå ind og prøve at mærke følelsen af at gå ind i butikken. Jeg ved jo godt, det laver om i dag, og det er alt det nymoderne i dag. Få en fornemmelse af, her havde min mors faste faktisk butik engang i 1950, eller hvad nogen det var, ikke? Ja. Det, og så ved jeg også, at der stod, at hun flyttede til Hersegade nummer 6. Det gjorde hun også. Jeg ved ikke, hvad nummer hun boede på Frederiksborgvejen, da hun blev rig, men det kunne altså også være interessant at finde ud af, hvilket et af de store kasser, der ligger på Frederiksborgvejen. Der er de fedeste villager. Hvis ikke det var, fordi jeg elskede Jyllinge så højt, så ville jeg selv have en drøm om at bo på Frederiksborgvejen i Roskilde. Fordi det er altså virkelig en... Det er ud til vand og sådan noget. Det er store villager. Så... Jeg er da stolt af at høre, at min mors faster har bygget sig op for fattig kår til at være rig og bo der. Det er da en inspiration for os andre, ikke? Ja. Nogle gange ville jeg ønske, at ens forfædre ikke var døde. Kender I det? Nogle gange ville jeg ønske, at
man er noget at spørge om så mange ting inden de døde, du ved. Der er mange, der går i graven med hemmeligheder og ved en masse ting om familie. Og lige pludselig er jeg bare enormt nysgerrig på det hele. Altså, det er virkelig blevet. Ja. Men der er jo også en bænk i Roskilde, hvor Lise Nørgaard sidder på bænken, altså som en slags statue. Og jeg ved, at mine forældre var forbi den bænk. Ja, det har nok været få dage efter Lise Nørgaards død, fordi at der var lagt så mange blomster. Og der stod også en journalist, der tog billeder, kunne man se på det billede, min mor og far tog og sendte til mig. Så jeg overvejer, min frisør ligger lige i nærheden af der, så jeg tænker måske lige, om jeg kunne prøve bare lige at sidde på bænken, eller lige se Lise Nørgaards, hvad kan man sige, statue der, vise jeg den. Fordi det synes jeg jo også er interessant, ikke? Ja, jeg vil bare så gerne ønske, at jeg mødte Lise Nørgaard. Også fordi jeg havde tankerne for et par måneder siden også, og så gik tiden bare, og ja, og nu er Lise Nørgaard har jo som sagt ikke mere, i hvert fald ikke i fysisk forstand, men ja, alle de tanker altså kører rundt i hovedet på mig i nat. Igen i nat så jeg ikke specielt meget. Nu er vi i Roskilde. Hvor i Jyllinge, det tager også en små 10 minutter kører til Roskilde, så nu er vi i Roskilde, og vi er faktisk, for at det ikke skal være løgn, så er vi på Frederiksborgvej. Det kunne bare være så fedt at finde ud af, hvad nummer min mors faste båd i. Nu skal jeg bespørge, at jeg kører nogen ned her, fordi der er altså vejarbejde. Og der er altså en eller anden kran, der bare bakker frem og tilbage. Det var da helt sindssygt. Han skal da også passe på mig. Oh my god. Ej, altså nogle gange, ikke også? Det er slet ikke for at tale dårligere om vejarbejde. Men der er da nogle gange, jeg bekymrer mig, når mine børn skal cykle hjem fra skole. Altså, de der kraner og sådan noget, nogle gange, så ser de sig altså ikke for, når de er i gang med et arbejdsprojekt, så bakker de rundt, ikke? Nå, nok om det. Jeg er på Frederiksborgvej nu. Og jeg kigger ud over Roskilde Fjord nu. Ah, men det er så vildt. Jeg vil ønske, at jeg kunne have vist jer det, men nu må jeg hellere koncentrere mig om trafikken. Man må ikke holde mobil i hånden, når man kører bil. Det er alt for farligt. Så. Men jeg kan fortælle, at jeg er på Frederiksborgvej, og der er de fedeste huse her. Men som sagt, så må jeg jo næsten kunne gå ind på et eller andet og finde ud af, hvad Lili, hvor Lili boede, altså min mors faster. En anden sjov ting, I skal høre, det var faktisk i går, efter jeg havde lagt videoen ud på Hyggehjørne. Der lagde jeg videoen ud i går med min mors faster og Inspiration for Agnes. Og der var der en fan, eller ikke en fan, det var i hvert fald en, der så videoen. Jo, hun har nok også været fan. Hun sendte et dokument af min mors faster til mig, med billede af butikkens skilt ud foran dengang, og der stod en masse interessante ting. Jeg tror, det var en artikel, som Lise Nørgaard havde skrevet i Roskilde Tidende engang om min mors faster, fordi hun havde ligesom nået så langt for fattig kulturrigdom, og havde gjort så meget godt i byen Roskilde her, ikke? Så den artikel, dokument, det sendte, ja, som sagt, en sød følger mig i går, og det holdt op med vejarbejde her i Roskilde. Det var vildt interessant at læse. Det blev jeg som sagt rigtig glad for at modtage, så tusind tak. Jeg tror, hun hed Trine, for du sendte det. Og jeg kan fortælle dig, Trine, hvis du ser med, så skrev jeg til mine forældre bagefter. For min mor havde også sagt, at jeg skulle se en artikel, når jeg kom hjem. En gang besøg med Lili der. Og det var den samme artikel, du har sendt mig. Så det var desværre ikke noget nyt, hvis Nejle, hun skrev, det kunne være sjovt, hvis det var noget, jeg ikke... Det ikke var den samme artikel, så vidste jeg jo endnu mere info om min mors faster. Men altså, man kan jo gå i arkivbøgerne, eller hvad sådan noget hedder. Der burde jeg jo også kunne se, hvor hun har boet i Roskilde rundt omkring. Jeg ved jo bare kun af... Jeg tror, hun var født i Blokkerstræde. Og hun havde ved
6-7 søskende. De var ret mange børn. Og det var også som min bedstefar. Altså min morfar, der var hans bror, ikke? Nå, nu håber jeg altså bare, at jeg kan få en parkeringsplads, fordi nu er jeg midt i Roskilde centrum, og klokken er lige ved at være 9 om morgenen, og der er jo rigtig mange, der skal på arbejde klokken 9 om morgenen i Roskilde. Altså sidste gang kunne jeg slet ikke få en parkeringsplads, men der var klokken vist også 12. Ej, der var en 10-11 stykker. Så jeg håber bare rigtig meget, at jeg kan finde parkeringsplads. Altså, jeg plejer ikke at være sådan en, der holder ulovligt overhovedet ikke. Men jeg, til sidst måtte jeg simpelthen smide bilen afsted. Selvfølgelig vidste jeg, at jeg ikke var til gene sådan for andre mennesker, men jeg måtte simpelthen holde bare et sted for at, ja, kunne nå at komme til frisøren til tiden. Jeg tog chancen, men jeg fik ikke nogen bøde, så det var godt. Og nu satte jeg virkelig på at få en parkeringsplads. Men nu er jeg her i hyggelige Roskilde, og jeg havde altså troet egentlig, at jeg skulle tilbage og bo i Roskilde, efter vi havde boet 4 år i Osted. Fordi jeg er født og vokset her, alle mine forfædre, sådan som jeg snakker om, har jo historier fra Roskilde. Og jeg tror også snart, jeg skal spørge min mor næste gang, jeg ser dem, om jeg må høre noget mere om hendes. At det var altså min mors historie, det her, ikke? Men det var på hendes fars side. Jeg kunne godt tænke mig at vide noget mere om min mormors side. Oh my god. Og min, fordi min mormor var nordmand. Og det er jo også interessant, at jeg har familie i Norge. Jeg ved, de var fra Bergen. Men du ved, der er sgu så meget spændende historie, så... Nå, nu er vi der, og jeg håber, kryds fingre for mig, at jeg finder en parkeringsplads, fordi jeg kommer faktisk i sidste øjeblik til frisør. Handicapparkeringer, du kunne aldrig finde på at tage. Det vil jeg simpelthen ikke gøre mod handicappede mennesker. Yeah, jeg kan se parkeringspladser. Der er masser af parkeringspladser. Hvad sker der? Ej, hvor dejligt. Nu skal jeg ikke bekymre mig. Altså, wow. Der er masser af parkeringspladser. Jeg kan faktisk vælge at vrage. Jamen, så tager vi da bare den her. Tak. Skal jeg altså ikke tage noget af min bil? Det knager simpelthen, som jeg ved ikke hvad. Så er vi der. Og tak fordi I så med og lyttede med. Så kan I se, så er jeg her i Roskilde, men jeg kan se Lise Nørgaards statuebænk må være længere nede ved tårt, så ja, nej, jeg kan desværre ikke lige tage et billede med hende nu, men mine øjne løber i vand. Nu vil jeg gå ind til frisøren. Tak fordi I så med. Tusind tak.